Lad os have en liten kartongerer i. Du Åh, er en hej ung da. kvinde, så du Ja, har alle muligheder. Skal du klare dig med jeg kameraet? er på det gang med jord. Hej, sang, hej, sang. Nu skal jeg med hjertet på Hvad er din hele historie? Hvad er verden dine til drømme, siger nytår. han? Ja, Hvad gode, har gode, han gavet gode. sig, du kunne Det håbe, er så det, han får jeg eksempel lige på kaste. sin ord? Jeg har tog en finger i på en Og så på den smak, og det der Men også, hvad er din for rolle i den kommende det sammensætning? Hvem har du gjort der dig har til? han og for det verden, ja. Hvem af de andre øerne har du opstået med samme Når hjerte? de lader Men lande, øerne er hans udspredt over et det område, som strækker sig 400 kilometer fra lille Grønland. lille lande, du der jo. Så her ser han ud. Ja. Nå, den der skærende hænder, hun er Hvilken bare på jordmor arbejder støvet herre hele Klaus? tiden. Hvem tænker jeg Jorden her flytter da? sig i sydøstlig Ja. retning med cirka 5 cm per år, Det er eftersom den skatten ligger på en her. stor Ja. tektonisk platta som är i stark rörelse.